Og god aften og velkommen. Velkommen til Marco TV. Så kommer jeg lige på min netbank igen. Det er en del i landet, og det der John venter på bedre tider 1000 dage. Jeg var jo på min netbank i mandags, og der var jo så dårlig nok dækning for mine regninger. Og så blev jeg overført til 1000 kroner fra mit kassekredit. De er kommet nu, så nu har jeg lige lavet 500 stå på min bankkonto, der var regninger på trukket, så lige overført 500 til min husholdning. Og så fik jeg lavet en overførsel til min sejlklub på lidt over 1000. Så men jeg har sådan lige, jeg har mistet sådan lidt overblikket nu, fordi der er mange betalinger. Det er jo ikke mange, jeg er ikke med flere tusind. Der er jo 20 betalinger og sådan noget. Det er et muligt mærkeligt beløb. Og men der skulle være dækning nu, og det håber jeg, at jeg har mistet sådan lidt overblik nu, men der er det samme beløb, men det er fordi, de har lavet min netbank om, beløbet står anderledes. Jeg er så lige ved, at jeg skal spise. De er færdige her. Risen er kogt her. Men det er så onsdag. Onsdag aften nu, og det er så rigtig nok en, der skrev lang tid siden, mange dage siden, at der, det er ikke fredag, der kommer penge. Jeg tror, min førtidspension kom fredag, men det er så åbenbart i morgen, fordi jeg kan se, at der er et par med regninger, bliver trukket den 29. morgen. Så der kommer min førtidspension kommer i morgen. Og det håber jeg da, for ellers så er der ikke dækning for med de penge til mit sejlklub. Nej, jeg kan se, at der er på enkelte regninger, der bliver trukket den 29. Det kan være, fordi det er en anden form for helligdag fredag. Og jeg har ikke nogen kalender, så jeg ved ikke, hvornår der er helligdag. Den kalender, jeg har, den er flere år gammel. Jeg har en for 2019, men det er jo 2 år siden. Når jeg spurgte min mor om at kunne skaffe en til mig der, sådan en årsoversigt, så er der det mindste, jeg kan se, hvornår der er helligdag. Men klokken er ved at være 6. Jeg vil spise mad nu. Så men det er en del i landet, men det kan vi da hurtigt se, hvad det er. Men det skulle så være i orden. Jeg gad bare ikke at stå der med 400 kroner tilbage i morgen eller på mandag. Den 3. maj bliver det meste trukket. Jeg gider ikke stå der med 400 kroner, så jeg overfører 1000 kroner fra mit kassekredit. Og så betaler jeg jo afdrag til mit kassekredit mandag den 3. maj igen, ja. Det ved jeg ikke, 2700 kroner, sådan noget lignende der. Så kommer der 2000 kroner til rådighed igen, men det er de penge, jeg ikke må bruge, jo. Yes, det er så i hvert fald dag 31, og det er 28. Jeg ved ikke lige, hvad dag jeg skal lige regne det sammen. Jeg har sådan en sæde der. Det er i hvert fald del 31. Jeg skal jo bare dele dag nummer 119. Jeg tror kun, det er 2 dage siden, jeg har lavet. Nej, jeg har sådan en sæde der, hvor jeg tæller dagene sammen her. Drej kablen har jeg her. Nej, når april måned, det er 100, og marts måned gået, det er 91 dage, så skal jeg bare lægge 28 dage til oveni. Det er så 91 plus 28. Kan vi gøre det i hovedet? 91 plus 28. 91 plus... Ja, det er dag 119, yes. Nu ringer mit ur der. 119, der er 820 dage til jeg er sikker for penge igen. 1. juni. Yes, men nu har det ringet ud. Nu er det faktisk, skal vi spise, så vil jeg lave en ny video. Jeg vil ikke, jeg bruger ikke den her nu her. Yes, cut.